Spejdernes Lejr 2017's mål var at sætte spor. Sætte spor i hinanden, omverdenen og opnå solide kompetencer, man kunne lære af andre spejdere. Igennem masser af aktiviteter har de mange spejdere, der deltog i spejderlejre, kunne lære at arbejde sammen, selvom der måske har været en sproglig barriere. Nogle af de mange aktiviteter, de ca. 37.000 lejredeltagere kunne prøve, var klatring, skabe energi igennem motion, deltage i religiøse samlinger, gå ture i skoven, hvor man kunne finde træer, der skal bevares, bygning af spejdertegn og fælles madlavning. Hvad er det, I har gang i her? Vi er ved en aktivitet, der hedder Madtropperne, hvor vi laver en masse lækker mad sammen med spejderne. Og hele pointen er lidt, at vi skal give dem nye madoplevelser, som kan inspirere dem til at lave noget lækker og sund og bæredygtig mad, ikke mindst, når de er ude på lejrene og derhjemme i hytterne. Så vi har lavet grillet fisk og en masse grillet grøntsager og nogle forskellige brød. Vi har lavet en dessert med noget mysli og bær. Så har vi prøvet at lave dem, sådan få dem snydt til at spise lidt. De kender så sådan lidt bønnepuré og salsa verde og hjemmelavet mayo. Så har vi sådan nogle store krydderurtebeder herhen, så de får lov til at smage en masse på ingredienserne, og vi har snakket med dem om de fem grundsmage. Og så har de haft hænderne rigtig meget ned i det, og det handler om at give dem en god oplevelse med maden, så de får mod på mad og får lyst til at spise det. Jeg så i gang med nogle kartofler, der var saltet. Hvad var det, gik det ud på? Det går ud på, at man laver det, der hedder en saltdej. Det minder lidt om trylledej. Og så pakker man løg og kartofler ind i den, så de er helt dækket. Og så kan man bare smide den ind på bålet, og så lægger man den ligge i 45 minutter. Og så man tager den ud, så er de helt bløde, og så har de ligget og fået salt fra dejen, og så smager de sindssygt godt. How was Spider Life 2017? Is it good? It was cool. It was wet, a bit wet. Yeah. I was expecting, you know, a bit more sunshine, but yeah, everybody was, I guess. But it was really inspiring to work here at the Rainbow Cafe. Yes. Yeah. So this is like your part of the job, being here at the cafe? Yeah, exactly. That's part of the job. And we are basically not just a cafe, we're also a workshop. So we try to mix up workshop activities with, you know, just having a coffee and a chat. Vi er med i det her arrangement, fordi vi synes, at det var en rigtig god idé, vi fik, at vi lader alle børn sætte deres fodspor her. Fordi lejrens tema jo er, at vi sætter spor. Så har vi bedt dem om at skrive deres navn, og hvor de kommer fra, og hvordan de i øvrigt vil sætte spor i verden. Det er der mange, der har gjort, som du lige har set. Ja. Ja, og så kan jeg også se, at du har fået samlet en masse spor. Ja. Alle de spor, jeg kan også se, at du har noget hængende op på væggen her. Alle de spor, du har her nu, hvor gør du af dem bagefter? Ja, det var et godt spørgsmål, for de bliver nemlig rullet ud et eller andet centralt sted her på lejren, hvor mange folk de kommer forbi, og så tæller vi op, fordi vi regner med, at vi kan komme i børnenes rekordbog. Har I hørt det? Vi vil nemlig gerne i børnenes rekordbog med verdens længste spor fra folk, som vil også sætte spor i verden. Så kommer mit næste spørgsmål. Hvor mange meter har du nu? Vi siger, vi har 75 meter i det hele indtil videre. Og vi er jo kun kommet til tirsdag. Men der står en hel flok der, der skal have sat fodspor. Ja, ja. Så har du 75 meter? Ja. Og har du nogen idé om, hvor lang den skal være for at komme i Guinness rekord? Så langt som muligt. Og ved du hvad, vi kommer i Guinness rekordbog uanset, for der er ingen, der har prøvet det her før. Det har vi nemlig undersøgt. Så det er en rekord uanset, hvor meget det bliver. Det bliver uanset, den bliver 10 eller 100 meter, så kommer du i. Vi er i hvert fald næsten op på 100 meter, så vi kommer i. We'll be right back.
Nordland from Norway. From Norway. Yeah. And you're a spider. Yes. Yes. Scout leader. Is this, how many times have you been to Spider Lair? This is the second. I was in 2012 and this is 2017. It's a nice place to come to Denmark. Yeah. Yep. So what do you think about the weather? I'm coming from the west of Norway and we have this weather all the time, so it's not... we'll live. So can you tell me, what are you doing here right now? I'm promoting the Norwegian Jamboree next year. It's going to be held in Trondheim region. And we hope to have some Danish friends and maybe some international scouts as well coming. Yep. Is it going to be as big as this? No. No. This is going to be small camp compared to this. We're going to be 5,000 maybe, something like that. Yeah. Hope to be a little bit more. Yes. Try what, what are they doing right here, right now? In this tent now, this swappers market. So every scout has his scout shirt. I'm not wearing mine now because I wear wool sweaters instead. But when you go to camp or have activities back home, you collect badges and you take some extra badges maybe. And then you come here swapping. So you're swapping for Danish mark badges, for Korean marks, Japanese marks, Norwegian badges. So there's a swappers market every day. That's really cool. Yeah. Okay. So, and of course, neckers. Yes. You can swap as well. What does the necker mean? In Norway, we have different colors, meaning if you're a leader or you're just a scout, or the age of the scout as well. The Danish YMCA Association, they just have the one color for all. There's no the difference in the age. So it's a difference. But these neckers coming from different countries is maybe very, very attractive to swap. So my wife, she has more than 100 scarves back home. So being a scout is a bit of a lifestyle, isn't it? Yes. Yeah. If you go to the big jamborees like this, or the international jamborees, it's the same size. If you go there once, you're hooked. Okay. You don't get up. Jeg hedder Lise Mortensen, og jeg er præst fra København. Ja. Der er kommet på spejderlejr her. Jeg er også gammel spejder og har været med på mange af lejrene forud. Så jeg synes, det var hyggeligt at komme med på den her store lejr fælles for mange spejderkorps. Ja. Det her hedder Åndehullet. Det hedder Åndehullet er en fælles betegnelse for hele det her område, hvor vi har en moské i den ene ende. Vi har en kirke, hvor der også foretages kirkelige handlinger. Undervejs på lejren. Og så har vi det her sted, som vi kalder en refleksionsbazar, som er tanken, at det skal være sådan et religionsneutralt rum, hvor alle former for samtaler og udveksling og demudveksling kan finde sted. Ja. Hvordan hænger spejder og religion sammen? Altså, jeg selv er jo gammel KFM-spejder, og KFM-spejderne har altid været i forbindelse med en kirke og haft en tilknytning til kristendommen.
Det er ikke alle korpsene, der har den samme identitet, men det har vi som KFM-spejder og som præster også. Og vi er så nogen med, og der kan være andre former for livssyn, der kommer til udtryk. For eksempel har man jo hver morgen en morgensamling, der hedder, at vi sætter spor i hinanden. Og der er det den enkelte, der præger det med sin egen livsholdning, den der leder morgensamlingen. Ja. De folk, der deltager til det her, er det så fra hele verden, eller er det dansk baseret det her? Her er det, vi er selvfølgelig åbne over for, at udlændingen kan komme også, men vi er først lige rigtig kommet op og køre her i går eftermiddag, så i dag har fået noget strøm også, så vi kan byde folk velkomne. Og refleksionsbasaren er et sted, hvor man kan komme og få en kop kaffe, en kop te og en vaffel. Vi bytter en vaffel for en tanke, og så håber vi at kunne få nogle samtaler på den baggrund. Og så er der forskellige aktiviteter, man kan gøre. Man kan skrive en bøn og hænge op, og man kan bare sidde her stille og roligt og tænde et lille lys, og ellers bare få et lille pusterum i en stor spejderlejr med 40.000 mennesker, hvor man jo nok kan blive fyldt op af mange ting. Så kan man komme herind og sidde og være helt stille og tavs, hvis det er det, man har lyst til. Hvad synes du om spejderlejr 2017? Jeg synes, det er fantastisk. Altså, jeg har jo ikke været rundt på hele lejren. Der er langt at gå, nu er det så heldigt, at vi ligger ret centralt her ved Knudepladsen, så jeg får set nogle af de centrale ting, men jeg har endnu ikke været så meget ude i lejrene, og det er jo der, det foregår ude blandt spejderne. Jeg sidder som en branding-specialist ved Danfors i Nordborg. Ja. Okay, hvad er det, I laver i det her telt? Oha, men i det her telt laver vi mange ting. En af tingene er, at vi har en tegnekonkurrence, hvor vi beder dem, der gerne vil med, om at beskrive eller tegne, hvad energi er for dem. Så der får vi nogle rigtig, rigtig gode tegninger ud af det. Nogle de tegner en løbetur, nogle tegner en vindmølle, nogle tegner noget sol. Det kan være, hvad folk lige kommer på. Hvad er det, han laver derovre? Det han er i gang med nu, det er, at han har sat sin telefon til, eller det er tanken i hvert fald, og så er det så, at han kan prøve at pedalere, og så kan han så lade sin telefon op på den måde. Så det er ligesom fordi det der udfordring, det er, at energi er en lidt svær størrelse, så nu prøver vi at gøre det lidt mere håndgribeligt og sige, det her det er en måde at se anskuet på. Hvordan hænger energi og spejderlejr sig? Det hænger sammen på mange måder. Man kan sige, helt de bruger en masse energi ved at være her selvfølgelig, men generelt så vil vi også gerne være her for ligesom at vise, at man kan bruge energi på en lidt sjov måde. Vi laver for eksempel nogle forskellige aktiviteter i dag, og den her uge. En af dem er for eksempel, at de skal prøve at få noget strøm ud af en kartoffel. Det der er energi i, så det er, hvordan kan vi bruge energi på en lidt anderledes måde, og gøre det lidt mere håndgribeligt og forståeligt, kan man sige. Har det været en stor succes? Ja, det synes jeg. Der kommer rigtig mange ind. Vores board dernede er kun for i dag, og der har været rigtig, rigtig mange inde og komme med deres eksempler på, hvad de synes energi er. Og generelt så kommer der mange og spørger både unge og de mere seniorer, og spørger om, hvad er det, vi går og laver, så bestemt. Naturstyrelsen, hvor jeg til daglig er skovrider, men i dag så rider jeg rundt herinde på vores plads inde ved livstræerne. Ja. Hvad er det her sted? Ja, vi kan sige, at vores hovedaktivitet foregår jo i virkeligheden ude i skoven, fordi der har vi en masse spejdere ude og registrerer livstræer, og det vil sige, at det er træer, som skal have lov til at blive stående indtil de dør, og når de bliver gamle, så kommer der jo biller og svampe på. Så der er de ude at finde nogle rigtig gode kandidater til det,
og så afmærker de dem med sådan et lille skilt, som vi har hængende derovre. Og så kan de få sådan et duelighedsmærke, som de kan sy på spejdertrøjen. Og så er der jo nogen, som også er på pladsen, og de kan så komme herind, og der har vi en lille naturquiz, som de kan være med i og vinde sådan en rigtig fin livstrækop. Og de kan lave forskellige mærker, som dem I kan se, jeg har pyntet mig med her, som alle sammen, så den også handler om livstræer og vil sige, om den her aktivitet. Så vi har simpelthen haft fuld fart på fra morgenen, og nu er de sådan lige været hjemme og spise, men nu kan jeg se, nu kommer de forskellige tilbage igen. Så. Har jeg haft mange deltagere? Ja, der har været. Vil sige, vi har jo faktisk 200 i skoven hver dag, og herinde der har der faktisk været sort. Vi har ikke talt på dem, men der er rigtig mange, der har været igennem her også. Så det er jo fornøjeligt, når vi stiller op med noget, at der så også er opbakning til det. Ja. Hvad synes du så i det hele taget om spejderlejr 2017? Jamen, jeg synes jo, det er helt fantastisk aktivitet. Altså, det der med at få Sønderborg forøget med næsten 40.000 nye indbyggere for en uge. Og så, at det forløber så utrolig fint, har en rigtig smadret god stemning, og det er glade spejdere, der kommer her. Så det er da sjovt at få lov at være en del af. Så er du selv spejder? Det er jeg ikke. Jeg har været det som, hvad skal man sige, som stor pige sådan i nogle få år, men jeg er faktisk lidt ud af en familie, der har dyrket det rigtig meget. Så dyrker jeg jo selv noget friluftsliv, så det er ikke sådan fjernt for mig at komme sådan et sted som her. Og Sonja, hvad er det, du står og laver her nu? Jeg står og ridser et motiv i en lille mursten, som skal ligge som gulv inde i støvlen. Og den skal kun ligge indendørs? Det tror jeg. Jeg ved det ikke. Når du nu har lavet et motiv her, skal du så ikke have dit navn på os? Jo, jeg tror lige, jeg sætter nogle initialer nede i bunden. Men sådan, det er jo meget sjovt, at man kan komme og finde den, og jeg kan nok godt selv finde den, uden at mit eget navn står ridset i. Hvis det er sjovere, at der er et eller andet billede. Okay, tak skal du have. Det var slet. Og så må du godt fortsætte med. Tak. Og Torben, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Sønderborg. Fra Sønderborg? Ja. Herfra? Ja. Oha. Og du har været ved at så lave et eller andet der. Hvad er det, du har lavet? Jamen, det er min datters sten her. Jeg har hjulpet hende med at rise. Det tager lidt lang tid, så tålmodigheden den slipper op. Så måtte jeg lige overtage. Okay, hun har selv været ved. Ja, hun har selv prøvet i starten. Okay, kan vi få hende til at lige prøve en gang? Ja. Kan vi lige prøve en gang, og så slive i den? Ja. Så, det var fint. Så skal jeg lige høre, hvad her du? Liva. Bare snak højt, Liva. Liva. Her du Liva, og du kommer også fra Sønderborg, kan jeg høre. Mm. Hvad? Er det sjovt at være herude? Hvor længe har du været her? En time. En time. En time. Er det så første gang, du er herude? Mm. Og så skulle du lige have lavet sådan en sten der. Så er det godt, vi har far med til at gøre det, ikke? Ja. Den skal så ligge ind på gulvet derinde. Ja, det er vist konceptet. Man ridser en sten, og så lægger de den ind som gulv herinde.
Og så synes vi jo, det var lidt sjovt, for vi kommer her forbi af og til, at man lige kunne stoppe og se den sten, vi nu har lavet. Rigtig smart. Ja, så kan du gå ud og finde din sten bagefter igen, ikke? Ja. Når de har lagt gulvet, så skal snart. Ja. Når de har lagt den på gulvet, så skal du ud og finde den igen. Tror du kan finde den så? Mm. Nå, var det godt. Tak skal I have.